hvad nu hedder han der svinet, ham der nikotin, hvad nu hedder ham der Mads 007. Nej, det er ikke ham. Mads Bond. Nej, ikke ham. James Bond. Nej, jeg tror det var Bøssebond. Shit, Bøssebond. Ved du hvad, du ved hvad jeg mener. Ja, jeg ved jo Du dræber ham i dag. Ellers flipper jeg ud. Shit, jeg har fået ned igen. Eller sådan, shit. Shit. Ja, okay. Du skal dræbe ham inden i dag. Jeg mener i morgen. Det er det. Shit! Jeg tager lige der. Pas på. Kom med dig. Jeg slukker lige lyset. Du tager op, jeg tager ned. Jeg er vågen. Væsende kompis. Kæreste.